det noget, jeg tror det er rørhøner eller et eller andet, inden de voksne når du hører. Men altså hvad der er lidt specielt ved det er jo, at de fodrer alle deres unger lige, for alle ungerne har størst mulig chance for at vokse store. Det er sådan lidt. Jeg havde noget, der pillede før. Jo. Jamen, vi så jo. Jo, prøv at se. Ja, det kan jeg godt se. Jeg ved ikke lige... Ja. Er det en aborre? Ah, det er en skal. Ja. Stop det. Det er en okay størrelse, den her. Ja. Hvad tænker vi sådan... Nice.